leegje, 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 één, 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 één. Bolt, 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 via, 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 via. Pu, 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 vin, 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 vin. Efra, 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 efra. Godt, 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 godt. Hi. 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 Here. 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 Leegje, leegje, één, één, bolt, bolt, weer, weer. Pu, pu, vin, vin, efra, efra, godt, godt. Hej. Hej. Her. Her. Hvordan? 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 Ja. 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 Indføre. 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 Lade, lade, lade,
lade pæn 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 parkere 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 spille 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 videnskab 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 se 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 takke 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 Vodden. Vodden. Ja. Ja. Indfører. Indfører. Lade. Lade. Pæn. Pæn. Parkere. Parkere. Spille. Spille. Videnskab. Videnskab. Se. Se. Takke. Takke. Til. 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 Warm. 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 Vis. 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 Velkommen. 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 Bror. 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 Kontroller. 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 Komme. Komme.
komme, komme, undskyldning, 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 undskyldning. Et hår. Til. Varm. Vis. Velkommen. Du. Bror. Kontroller. Komme. Undskyldning. Et hår. Lyt. Midten. Morgen. Mor. Alle. Mig selv. Og. Navn. Ny. Maskine. Lyt. Midten. Morgen.
Morgen. Mor. Mor. Alle. Alle. Mig selv. Mig selv. Og. Og. Navn. Navn. Ny. Ny. Maskine. Maskine. Et hul. Et hul. Et hul. Et hul. Kjole. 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 Kunstner. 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 Foran. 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 Hemmelighed. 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 Trække fra. Trække fra. Trække fra. Trække fra. Ekspedient. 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 Stor. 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 Sted. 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 Forlad. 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 Et hul. Et hul. Kjole. Kjole. Kunstner. Kunstner. Foran. Foran. Hemmelighed. Hemmelighed. Trække fra. Trække fra. Ekspedient. Ekspedient. Stor. Stor. Sted. Sted. Forlad. Forlad.
Væg. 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 Ingen. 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 Opfinde. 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 Populær. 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 Enkel. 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 Hjelm. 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 Slap af. Slap af. Slap af. Slap af. Over. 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 Mening. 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 Enig. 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 Væg. Væg. Ingen. Ingen. Opfinde. Opfinde. Populær. Populær. Enkel. Enkel. Hjelm. Hjelm. Slap af. Slap af. Over. Over. Mening. Mening. Enig. Enig. Voldsom. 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 Kæmpe. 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 Placere. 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 Ild. Ild. Ild.
Il. Stolt. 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 Hest. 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 Bibliothek. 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 Forskel. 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 Hvad som helst. Hvad som helst. Hvad som helst. Hvad som helst. Frivillig. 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 Voldsom. Voldsom. Kæmpe. Kæmpe. Placere. Placere. Ild. Ild. Stolt. Stolt. Hest. Hest. Bibliotek. Bibliotek. Forskel. Forskel. Hvad som helst. Hvad som helst. Frivillig. Frivillig. Fantastiske. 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 Række. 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 Bygning. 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 Viske. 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 Stadig. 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 Aktivitet. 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 Information. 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 Diagram. Diagram.
Diagram. Diagram. Sund og rask. Sund og rask. Sund og rask. Sund og rask. Spænd. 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 Fantastiske. Fantastiske. Række. Række. Bygning. Bygning. Viske. Viske. Stadig. Stadig. Aktivitet. Aktivitet. Information. Information. Diagram. Diagram. Sund og rask. Sund og rask. Spænd. Spænd. Sej. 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 Måltid. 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 Spil. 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 Frisk. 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 Omsorg. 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 Miljø. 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 Fremragende. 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 Forurene. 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 Vinde. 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 Sundhed. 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 Sej. Sej. Måltid. Måltid. Spil.
spil frisk frisk omsorg omsorg miljø miljø fremragende fremragende forurene forurene vinde vinde sundhed sundhed vigtigste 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 ingeniør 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 skuespiller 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 videnskabsmand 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 engel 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 eksempel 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 soldat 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 fremtid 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 natur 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 plante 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 vigtigste vigtigste ingeniør ingeniør skuespiller skuespiller videnskabsmand videnskabsmand engel engel eksempel eksempel soldat soldat fremtid fremtid natur natur plante plante
Respekt. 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 Vild. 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 Websted. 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 Rose. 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 Billet. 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 Størrelse. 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 Butiksindehaver. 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 Plast. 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 Genbrug. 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 Sommetider. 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 Respekt. Respekt. Vild. Vild. Websted. Websted. Rose. Rose. Billet. Billet. Størrelse. Størrelse. Butiksindehaver. Butiksindehaver. Plast. Plast. Genbrug. Genbrug. Sommetider. Sommetider. Som regel. Som regel. Som regel. Som regel. Forbi. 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 Forretningsmand. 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 Direktør. Direktør. Direktør.
Direktør. Programmør. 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 Jurist. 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 Præsident. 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 Indkøbscenter. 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 Klik. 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 Skal. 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 Som regel. Som regel. Forbi. Forbi. Forretningsmand. Forretningsmand. Direktør. Direktør. Programmør. Programmør. Jurist. Jurist. Præsident. Præsident. Indkøbscenter. Indkøbscenter. Klik. Klik. Skal. Skal. Grine. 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 HR. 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 Sæbe. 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 Kage. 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 Kaste. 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 Skrig. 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 Støj. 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 Gud. Gud.
Gud. Gud. Flittig. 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 Vær. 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 Grine. Grine. HR. HR. Sæbe. Sæbe. Kage. Kage. Kaste. Kaste. Skrig. Skrig. Støj. Støj. Gud. Gud. Flittig. Flittig. Vær. Vær. Dyr. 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 Overskyet. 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 Tage. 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 Blæsende. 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 Modig. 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 Dygtig. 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 Heldig. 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 Tør. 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 Tone. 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 Snedækket. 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 Dyr. Dyr. Overskyet. Overskyet. Tage.
Tage. Blæsende. Blæsende. Modig. Modig. Dygtig. Dygtig. Heldig. Heldig. Tør. Tør. Tone. Tone. Snedækket. Snedækket. Solrig. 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 Rejse. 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 Hurtig. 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 Snemand. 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 Temperatur. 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 Blive. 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 Tro på. Tro på. Tro på. Tro på. Kalender. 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 Cyklus. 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 Ærlig. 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 Solrig. Solrig. Rejse. Rejse. Hurtig. Hurtig. Snemand. Snemand. Temperatur. Temperatur. Blive. Blive. Tro på. Tro på. Kalender. Kalender. Cyklus. Cyklus. Ærlig. Ærlig.
Suppe. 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 Tjener. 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 Klassisk. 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 Solskin. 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 Held. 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 Løber. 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 Regnfuld. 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 Fabel. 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 Dejlig. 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 Født. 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 Suppe. Suppe. Tjener. Tjener. Klassisk. Klassisk. Solskin. Solskin. Held. Held. Løber. Løber. Regnfuld. Regnfuld. Fabel. Fabel. Dejlig. Dejlig. Født. Født. 13. 13. 13. 13. Trække på. Trække på. Trække på. Trække på. Sne. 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 Besked. Besked. Besked.
besked, måne, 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 farligt, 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 ferie, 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 ris, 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 inviter, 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 grund, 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 13, 13, trække på, trække på, sne, sne, besked, besked, måne, måne, farligt, farligt, ferie, ferie, ris, ris, inviter, inviter, grund, grund, som, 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 vælge, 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 holde, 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 skynde sig, skynde sig, skynde sig, skynde sig, bi, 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 hen, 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 indsamle, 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 æg, æg,
Æg. Æg. Foder. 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 Insekt. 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 Som. Som. Vælge. Vælge. Holde. Holde. Skynde sig. Skynde sig. Bi. Bi. Han. Han. Indsamle. Indsamle. Æg. Æg. Foder. Foder. Insekt. Insekt. Kapital. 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 Distrikt. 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 Brænde. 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 Maling. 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 Mål. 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 Kirke. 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 Husk. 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 Hilse. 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 Lyset. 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 Mørk. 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 Kapital. Kapital. Distrikt. Distrikt. Brænde.
brænde. Maling. Maling. Mål. Mål. Kirke. Kirke. Husk. Husk. Hilse. Hilse. Lyse. Lyse. Mørk. Mørk. Stå på ski. Stå på ski. Stå på ski. Stå på ski. Glemme. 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 Dronning. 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 Leder. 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 Rektangel. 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 Grav. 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 Kalkun. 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 En anden. En anden. En anden. En anden. Majs. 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 Honning. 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 Stå på ski. Stå på ski. Glemme. Glemme. Dronning. Dronning. Leder. Leder. Rektangel. Rektangel. Grav. Grav. Kalkun. Kalkun. En anden. En anden. Majs. Majs. Honning. Honning.
Blok. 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 Lægge. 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 Bygge. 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 Brun. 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 Klar. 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 Net. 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 Berømt. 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 Venstre. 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 Lige. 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 Kontor. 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 Blok. Blok. Lægge. Lægge. Bygge. Bygge. Brun. Brun. Klar. Klar. Net. Net. Berømt. Berømt. Venstre. Venstre. Lige. Lige. Kontor. Kontor. Stolpe. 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 I løbet af. I løbet af. I løbet af. I løbet af. Væk. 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 Langt. Langt. Langt.
langt. I nærheden. I nærheden. I nærheden. I nærheden. Vold. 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 Antyder. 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 Mens. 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 Sinde. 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 Imponere. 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 Stolpe. Stolpe. I løbet af. I løbet af. Væk. Væk. Langt. Langt. I nærheden. I nærheden. Vold. Vold. Antyder. Antyder. Mens. Mens. Sinde. Sinde. Imponere. Imponere. Postkort. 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 Jernbane. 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 At vise. At vise. At vise. At vise. Følge. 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 Allerede. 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 Passer. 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 Eksamen. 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 Hårdt. Hårdt.
Hårdt. Hårdt. Færdig. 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 Tidlig. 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 Postkort. Postkort. Jernbane. Jernbane. At vise. At vise. Følge. Følge. Allerede. Allerede. Passer. Passer. Eksamen. Eksamen. Hårdt. Hårdt. Færdig. Færdig. Tidlig. Tidlig. Rut. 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 Fordi. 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 Opdag. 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 Hjerte. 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 Ø. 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 Indiske. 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 Historisk. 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 Venlig. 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 Låne. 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 Nå. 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 Rut. Rut. Fordi. Fordi. Opdag.
Opdag. Hjerte. Hjerte. Ø. Ø. Indiske. Indiske. Historisk. Historisk. Venlig. Venlig. Låne. Låne. Nå. Nå. Elektronisk. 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 Opret forbindelse. Opret forbindelse. Opret forbindelse. Opret forbindelse. Igen. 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 Forretning. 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 Lagermad. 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 Drikke. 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 Betale. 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 Lave om. Lave om. Lave om. Lave om. Hun. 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 Svigte. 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 Elektronisk. Elektronisk. Opret forbindelse. Opret forbindelse. Igen. Igen. Forretning. Forretning. Lagermad. Lagermad. Drikke. Drikke. Betale. Betale. Lave om. Lave om. Hun. Hun. Svigte. Svigte.
Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Bestille. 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 Butik. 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 Plads. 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 Stærk. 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 Gul. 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 Langsom. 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 Fly. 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 Udenlandsk. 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 Marked. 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 Brug for. Brug for. Bestille. Bestille. Butik. Butik. Plads. Plads. Stærk. Stærk. Gul. Gul. Langsom. Langsom. Fly. Fly. Udenlandsk. Udenlandsk. Marked. Marked. Rik. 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 Sælge. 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 Mestre. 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 Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage.
Vend tilbage. Ejer. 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 Jage. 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 Fangst. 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 Øer. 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 Punkt. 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 Undersøgelse. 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 Rik. Rik. Sælge. Sælge. Mestre. Mestre. Vend tilbage. Vend tilbage. Ejer. Ejer. Jage. Jage. Fangst. Fangst. Øer. Øer. Punkt. Punkt. Undersøgelse. Undersøgelse. Overlevelse. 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 Hale. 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 Sammen. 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 Tabe. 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 Sikker. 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 Dyrt. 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 Halt. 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 Kommunikere. Kommunikere.
Kommunikere. Kommunikere. Spørgsmål. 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 Svag. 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 Overlevelse. Overlevelse. Hale. Hale. Sammen. Sammen. Tabe. Tabe. Sikker. Sikker. Dyrt. Dyrt. Halt. Halt. Kommunikere. Kommunikere. Spørgsmål. Spørgsmål. Svag. Svag. Billig. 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 Gemme. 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 Kold. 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 I aften. I aften. I aften. I aften. Himmel. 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 Penge. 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 Synes. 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 Barn. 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 Siden. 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 Ben. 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 Billig. Billig. Gemme. Gemme. Kold.
kold. I aften. I aften. Himmel. Himmel. Penge. Penge. Synes. Synes. Barn. Barn. Siden. Siden. Ben. Ben. Sæt. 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 Sætte. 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 Skubbe. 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 Teleskop. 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 Ned. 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 Legetøj. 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 Jorden. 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 Blå. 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 Flyde. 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 Udenfor. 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 Sæt. Sæt. Sætte. Sætte. Skubbe. Skubbe. Teleskop. Teleskop. Ned. Ned. Legetøj. Legetøj. Jorden. Jorden. Blå. Blå. Flyde. Flyde. Udenfor. Udenfor.
Romskib. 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 Mærkelig. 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 Blød. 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 Sky. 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 Skade. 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 Internetside. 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 Procent. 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 Lys. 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 Hvid. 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 Hoppe. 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 Romskib. Romskib. Mærkelig. Mærkelig. Blød. Blød. Sky. Sky. Skade. Skade. Internetside. Internetside. Procent. Procent. Lys. Lys. Hvid. Hvid. Hoppe. Hoppe. Ein. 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 Jord. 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 Særlig. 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 Også. Også. Også.
Også. Andet. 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 Cirkel. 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 Tegneserie. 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 Skjule. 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 Klippe. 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 Sax. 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 Ein. Ein. Jord. Jord. Særlig. Særlig. Også. Også. Andet. Andet. Cirkel. Cirkel. Tegneserie. Tegneserie. Skjule. Skjule. Klippe. Klippe. Saks. Saks. Søge. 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 Tikke. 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 Betyder. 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 Pas. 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 Ensom. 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 Feber. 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 Medicin. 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 Bestyrelse. Bestyrelse.
bestyrelse, bestyrelse, løbende, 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 ski, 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 søge, søge, tikke, tikke, betyder, betyder, pas, pas, ensom, ensom, feber, feber, medicin, medicin, bestyrelse, bestyrelse, løbende, løbende, ski, ski, digt, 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 sjov, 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 favorit, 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 karakter, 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 markør, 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 maskot, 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 opmuntre, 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 begivenhed, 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 ryste, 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 kone, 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 digt, digt, sjov, sjov, favorit,
Favorit. Charakter. Charakter. Markør. Markør. Maskot. Maskot. Opmuntre. Opmuntre. Begivenhed. Begivenhed. Ryste. Ryste. Kone. Kone. Henad. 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 Vigtig. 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 Uden. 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 Adlyd. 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 Rapport. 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 Sikkerhed. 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 Elektrisk. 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 Hjørne. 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 Sag. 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 Faktum. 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 Henad. Henad. Vigtig. Vigtig. Uden. Uden. Adlyd. Adlyd. Rapport. Rapport. Sikkerhed. Sikkerhed. Elektrisk. Elektrisk. Hjørne. Hjørne. Sag. Sag. Faktum. Faktum.
Søvnig. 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 Vej. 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 Trafik. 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 Køretøj. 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 Få. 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 Dråbe. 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 Røg. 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 Hel. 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 Fuld. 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 Ægte. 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 Søvnig. Søvnig. Vej. Vej. Trafik. Trafik. Køretøj. Køretøj. Få. Få. Dråbe. Dråbe. Røg. Røg. Hel. Hel. Fuld. Fuld. Ægte. Ægte. Tandlæge. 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 Tre. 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 Stof. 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 Høre. Høre. Høre.
Høre. Rådgive. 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 Prøve. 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 Fraværende. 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 Hals. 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 Tandpine. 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 Tandlæge. Tandlæge. Tre. Tre. Stof. Stof. Høre. Høre. Rådgive. Rådgive. Prøve. Prøve. Fraværende. Fraværende. Hals. Hals. Tandpine. Tandpine.